Et sted i havet bor en havfrue. Hun hedder Nerine. Hun kan lide at boldre sig i vandet. Hun svømmer om kap med en sel, og den skyder en god fart. Men det gør Nerine også. Så lyder der et højt drøm. Det runger hen over vandet. De farer sammen begge to. Hvad var det, siger Nerine. Jeg må hellere se efter hun stikker sit hoved op over vandet. Nu lyder der et drøn til. Det kommer fra et skib. Nogen skyder med en kanon. Skibet hedder Hagen. Der er en flok sørøvere ombord. Det er kaptajn Krut og hans mænd. De skyder på et lille skib. Der er mange sømænd ombord. Deres skib hedder Mågen. Kaptajn Krut Røve deres ting. Måske slår han dem også ihjel. Det er for galt, siger Nerine. Jeg må hjælpe de sømænd. Hun svømmer hen til haren. Hold op med at skyde, råber hun. Det kan I ikke være bekendt. De sømænd har ikke gjort jer noget. Men kapsen Krut griner bare. Hold bøtte, råber han. Det skal du ikke blande dig i så fyrer han en kanon af. Den sigter lige på Nerine, men hun dukker sig. Kuglen rammer hende ikke. Nu er Nerine vred. Bare vent, siger hun. Det skal han få betalt. Så henter hun en savfisk. Den vil gerne hjælpe hende. Den har en lang snude. På snuden sidder en masse skarpe tænder. Savfisken svømmer ind under en, Så saver den hul i bunden. Vandet vælter ind i skibet. Hvad er der sket? råber kaptajn Krut. Vores fine skib er utæt. Vi må væk i en fart. Hegen synker ned i vandet. Sørøverne når lige at slippe bort. De roer væk i en lille båd. Lidt borte ligger en ø. De er nødt til at blive på øen. Nu er mågen ikke i fare. De glade sømænd sejler videre. En af dem får øje på Nerine. Se der, siger han. En havfrue. Man siger jo, de kan trylle. Vi blev nok reddet af hendes magi. Nerine vinker til dem. Kom godt hjem, råber hun. Så giver hun savfisken et klap. Det klarede du flot, siger hun. Men det var ikke magi. De blev reddet af din skarpe sav.